Vi er lige hoppet en tur herude i drivhuset. Sæsonen med agurker og tomater er ved at være over. Lige om lidt er det 1. oktober. Og hvad skal vi så have her? Jeg kunne selvfølgelig godt tænke mig, at vi fik lidt svampe, lidt flere østershat. Og hvordan jeg har jo det her på halvem sække, men det er jo ikke lige ligefrem særligt dekorativt. Jeg har sådan en plastikpose hængende herude. Så jeg tænkte, vi kunne lave sig en lille tårn her. Har jeg lige snekkereret. Og jeg har jo mycelium til overs fra produktionen af østershatte. Dem har jeg høstet på en enkelt gang der i halmpælle her. Og jeg har også halm i spandene, hvor de er høstet fra. Men der er jo masser af liv i myceliet. Og hvis vi tilfører lidt nyt medie, for eksempel halmpæller, op i sækken her. I tubeposen. Lidt varmt vand oveni, for det pasteuriseret. Og tilført noget af det her mycelium, der sætter her på. Måske en til en. Får vi lavet en god lille pose, sæk, over i vores lille tårn her. Der kan vel være plads til en 3 stykker. Så kan vi have sådan en svampesøjle stående ude i drivhuset. Den kan man jo lave, ligesom man har lyst til. Nu blev der lige et par brædder, jeg har til over os. Men vi får se, hvad det bliver til. Det bliver spændende at følge. Fortsæt god weekend derude. Vi prøver lige at komme lidt videre med vores plantesøjle. Vi valgte jo mediet noget halmpille her, og det skal vi lige have pasteuriseret. Jeg har valgt, der er 800 gram her, og der er 2 liter kogende vand der. Jeg sætter lige ned i spanden her, bare for at jeg ikke lige skal komme til skade. De 2 liter kogende vand hælder jeg lige over halmpillerne her, så de bliver pasteuriseret. Lige et snøbtag, så de får alle sammen med der. Bum bum. Så ligger de så lige der og bliver pasteuriseret og hygger sig i varmen. Lukker lige lidt til, så at der ikke kommer alt for meget uønskede svampespor ned i. Vi bytter den lige ud med den her. Og I kan jo se, de svulmer jo dem temmelig noget op. Den, au, den er lige en halv minut gammel, den her. De skal lige ligge og køle af til i morgen, inden vi kan putte vores mycelie over på. Og vi kan begynde at lave vores søjle. Svampesøjle. Tak for nu. Vores halmpille og halmsmuld fra i går, det er jo så kølt ned her natten over. Og vi er klar til at få tilført noget mycelie. Og det vi skal jo lave til nogle poser som dem der, som skal op i vores svampesøjle. Så for lige at få dem mixet, så har vi lige en tubepose mere her. Jeg har jo lige bundet en knude i enden der. Og så tager vi nogenlunde en halv der ved. Får lige åbent her. Jeg har lige spredt posen af. Altså. Kan vi ikke gøre det sådan her, tror jeg. Så. Og så mycelie herfra, det er også noget halmpille, og der har været østershat. Det har været kommet ud der, men der er jo masser af liv i mycelie nu, som vi kan bruge. Så det putter vi bare videre herover. Så får det lige en second chance. Så tror jeg, vi holder der. Til side med den. Til side med den. Mixer lige lidt her. Så får vi lige lidt luft over posen. Og en knude på. Svampesøjlen frem her. Så.
Og må du ikke lige have en stolpe stående her? Så får den lige en skrue i enden her. Sådan. Tak til os. Oh, wow! Svampesøjle. Skal lige lægge et huller i til luft til museet. Måske lidt finish. Og så skulle vi gerne have sådan med østershatte. Det kunne blive helt fint i drivhuset. Vi prøver at se, hvad der sker. I laver lige det sidste, og så vender jeg tilbage. Hej. Vi skal have afsluttet vores svampesøjleprojekt. Jeg har fået lavet en toer. Den vi startede med i halmpille har vi her. Og der er desværre kommet en lille smule muksvamp herinde, eller skimmel. Men der er også en hel del vand i sådan en halmpille. Men jeg tror faktisk, at museet har fået kapslet det ind, så jeg satser på, det går. Så fik vi lavet ind i snittet halm også, også østershat. Og det kører vældig fint herinde. Museet har fuldstændig overtaget halmen. Og jeg tror, jeg kan se små knapper herinde, så det var ikke længe før, inden de første østersat kan høste sig ud i drivhuset. Østersat er rigtig fint at have i drivhuset, fordi vi skal bare have de her 5-8 grader, så er der udvikling i museet, og vi kan gå og plukke lidt østersat her i løbet af vinteren. Jeg har fået ryddet agurkplanten og har en lille smule tomater mere på et par planter her, så de lige hænger områdene færdigt der. Og hvad har vi herovre? Vi har faktisk lige vist en også en østersat, en elmhat, som jeg har haft ingen her uger under halvtaget. Elmhat er i hvert fald også en god vintersvamp at have i drivhuset. Nok herfra, held og lykke dig hjemme selv med at prøve, hvad I har lyst til. Tak for nu.